Jeg husker en helt særlig jul for nogle år tilbage. Jeg var sådan 19-20 år, eller deromkring. Og der fik jeg en blender. Jeg fik faktisk tre af slagsen i julegave. Vel at mærke, uden overhovedet at have ønsket mig en blender, og også uden overhovedet at have givet udtryk for, at jeg skulle til at lave mad. Det lå mig faktisk ret fjernt. Det gør det egentlig stadigvæk. Men jeg fik en blender først af min storebror, så af mine forældre, og så fik jeg det af min nye kæreste. Og jeg var som sagt de her 19-20 år, og vi var lige blevet kærester. Jeg var nyforelsket, så jeg havde store forventninger til, hvad jeg ville få i julegave af ham. Og da jeg så åbnede pakken op og konstaterede, at det var en blender til dels, og så også en eller anden smart fransk kogebog, så blev jeg en lille smule skuffet. Men efter at jeg blev lidt ældre, så kan jeg også godt se sådan lidt det humoristiske islet i det, fordi det, der skete, var så, at jeg et par dage efter drog over for at besøge hans familie, og moren omfavnede mig i døren, inviterede mig indenfor og sagde, vil du ikke vide, hvad jeg har fået min søn i julegave? Og jeg sagde, jo, det vil jeg da gerne. Jeg havde ikke så travlt med at fortælle, hvad jeg havde fået af ham. Så pegede hun op på regionen, hvor der til del stod en blender og en rigtig smart fransk kogebog ved siden af. Så han havde valgt at give mig og hende præcis det samme. Det er sådan en jul, man ikke glemmer. Og jeg har aldrig nogensinde brugt min blender. Jeg har aldrig ønsket mig en blender. Men til gengæld, hvis det er, at du har brug for en blender, skal du være velkommen til at ringe eller skrive til mig. Det var et lille juleeventyr til jer. Rigtig glædelig jul.